Dorte, rolig med. Kan godt. Jeg vil se min tær. Kom nu, Bebe, kom nu. Ser man det? Ser man det? Der er helt gråt herinde. Pres! Der er noget! Det er godt fat! Ja. Nej, der er noget! Der er noget! Det er ikke fugl! Nej, hvor er den sød. Hold da op. Nusse. Ej, hvor er den sød. Ej, hvor er den sød. Wow. Sød lille fugl. Den er godt nok sød. Sød lille fugl. Nusse. Nej! Stop! Kom ned, fugl. Nej! Kom her! Kom ned, fugl. Kom her!